Ej, hvor han dog smuk. Ej, hvor hun bare lækker. Ej, jeg skal da bare den her bog. Den er bare så god. Så prøv den til. Ej, jeg elsker den bog også. Hun savner bedstefar. Fangede ikke engang en lille bitte fisk. Det her det er min nye kæreste. Hej. Hej. Skat, hun er langt under din standard. Jeg vil ikke have, at du ser ham. Ej. Eller hende. Ej, kom nu. Nej, nu går vi. Prøv at høre, du skal aldrig se ham igen. Forstår du det? Aldrig. Det er ikke noget godt for dig. Hey, vil du med på date i morgen? Ja, det vil jeg da gerne. Hvad er din yndlingsmusik? Det er sang, der kommer lige fra hjertet. Tak for sangen, skat. Skål. Skål. Vent lige. Ej, har du en anden? Nej. Hvem er det? Ej, undskyld, jeg løb, skat. Jeg troede bare, det var din kæreste. Det var min søster. Skynd dig op, vi skal i skole. Ej, jeg havde den underligste drøm i nat. Du var en. Okay. Jeg havde den underligste drøm i nat. Du var en pige, og jeg var en dreng, og jeg havde sådan noget sort skæg, og du var sådan en pakistaner. Og så prøvede vi efter din Romeo og Julie, tror jeg. Og så vores forældre ville ikke have, at vi var sammen, og vi var på date, og jeg prøvede at spille en sang for dig, som allerede fandtes. What? Og vi var på skændens, og der skete alt muligt forfærdeligt noget. Ej, det er så ondt. Sofia, skynd dig op, vi skal i skole. Stop den! Hvad hedder du? Stop den! Du skal jo fucking ligge og sove. Jeg ligger bare... Jeg kan ikke se mig, kan du? Jo, men kan jeg godt se dig. Jeg kan ikke. Grete, kan du ikke gøre Tag nu sammen. det? Jeg har ikke lyst. Nu siger jeg. Okay,